Det er mandag, klokken 11, vi kommer op for seng klokken 10, nice, let's go, man, god dag. Hvorfor fanden står der også sådan en? Jeg er lige i gang med at lave noget frokost. Vi har lige mixet noget oksekød sammen med noget pesto. Laver noget pasta herovre. Laver selvfølgelig to portioner på en gang, så vi sparer noget tid. 200 IQ. Får noget iste, iskold iste. Får lige noget olie, sådan at vi også skal drikke, fordi jeg bulk. Nej, det gør jeg ikke, det er bare... Det var et dårligt joke, det, jeg ved det godt. Så er lige pludselig 3 timer senere henne. Nu har jeg været lidt på arbejde. Jeg har glemt mit ID over i Odense, så jeg kan ikke sætte mit hår. Oh no! Anyway, last week... Men nu er jeg på arbejde. Nu skal vi lige hjem, så skal vi beslutte os, hvad vi skal. Jeg skal måske til noget fodbold. Måske kan jeg ikke nå det. Jeg skal også lige have planlagt lidt, forberedt lidt, fordi vi selvfølgelig der er podcast i morgen. Jeg skal også lige putte i mente, men vi tager lidt, som det kommer. Jeg vil bare lige sige, at jeg har været på arbejde. Nu er det hjem igen. Slap af. Vi er ved bilen. Content. Huh? Er du ikke sød? Det var blevet aften. Drengene skulle selvfølgelig spille noget paddle sammen. Vi skal have det godt. Jeg er på hold med Mads. Jeg får den sæde her flot. Lægger den til Olli. Olli lægger den tilbage. Jeg kigger på Mads her. Skulle vi sove sammen i aften? Skulle vi ikke? Det gør jeg ikke. Jeg får den tilbage fra Møv der. Jeg får faktisk håndteret den meget fint ned fra hjørnet. Her der ligger Mads altså perfekt over net. Og så ligger den tilbage der. Jeg kalder den The Triple Wounty. Den bold jeg fik lagt der. Mads får den chippet op til Olli. Jeg får lavet pizzaslicerne efterfølgende. Nu skruer helt sindssygt. Og her lægger den over til Olli igen. Olli putter den frem. Jeg presser op. Og her misforstår Olli altså spillet med, at man skal over nettet og ikke plukke den ind i væggen. Så er det jo. Det kan jo ske. Alle tager fejl. Her der laver jeg The Pancake Slice, som jeg jo vælger at kalde den. Og Olli igen misforstår, og at man ikke skal skylde den i væggen og faktisk skylde den over nettet. Her der lægger jeg the Double Bounty op til Olli. Og han vil bare plukke mig i hovedet på grund af det. Det kan jeg ikke rigtig forstå. Det var alt for paddle. Så var lige done med paddle. Mikkel må ikke komme på YouTube, når han tager sådan ud. Nå, det er rigtigt. Okay, jeg skal nok fucke af nu. Du har godt hummel på, i det mindste. Er det rigtigt? Ja, yeah, yeah. Sponsor. Damn. Nu er klokken så lige blevet 11. Vi skulle faktisk også have været til fodbold, men der var simpelthen for lidt, der var tilmeldt til fodbold, så det valgte vi at droppe og spille paddel i stedet for. Der er jo egentlig NBA her klokken 2:30 i nat, men jeg tror alligevel, jeg er lidt fornuftig. Og så vælger at gå i seng, så er vi ligesom friske til podcast i morgen. Det vil nok være smart. Så var det blevet tirsdag, vi skal følge over op til podcast. I skal ikke se, hvad jeg drikker, fordi det må I ikke, fordi jeg er ikke sponsoreret. Jeg skulle dufte til den her for at se sammen med Sobra, så kom der en kontrolleret, og det var lidt akavet. Goddammit! Så vi ankommer til Potty.casten. Jake her, Kraus her. Jeg har taget det grønne køkken med. Lidt mærkeligt, at det er det grønne køkken, når der ikke er så meget grønt i. Det er det grønne køkken. Man hørte du ikke min joke? Oh my god, what's going on, guys? Så Jake, han har simpelthen glemt den der del af opladeren, og så finder jeg bare min del af opladeren. Woo! Hvad mener ham her? Jeg vil gerne være anonym. Jeg vil gerne have en fodboldtræner som navn. Okay, bro. Pep Guardiola, han skrev. Wow, jeg kan zoome langsomt. Det vidste jeg ikke engang. Wow, det kan komme langt ind, Kraus. That's what she said. Vi er blevet done nu med podcasten. Hvad siger du til det, JK? Blev det godt? Blev det dejligt? Godt, JK. Nu er vi done med podcasten. Der er ikke så meget mere at sige. Der er ikke mere at sige. Så panorerer du hen, som om jeg skal sige noget. Jeg skal have noget at drikke. Vi er smuk her. Nu skal vi til Laura. Så skal vi have noget lækker mad. Så er tirsdagen ved at være slut allerede. Nu kan vi til Laura. Lyder godt. Vi har faste pesto. Ja. Er det ikke fedt? Så er vi bare hjemme hos Laura. Ved du godt, når jeg bare kan viske her, så kan de bare høre alt, hvad jeg siger. Jeg ved det godt. Nå, vil du sige noget? Kan de godt høre mig? Hej. Spændende øjeblik, jeg skal lige fuld koncentrere. Slow motion. En bid mere. En bid mere. Du skal have den hele her nede fra igen. Oh, ja. Jeg skal lige have en bid med. Mathias. Hvad? Sidste. Okay, så film op på mig nu. Det smager pasta pesto. Det smager ret godt. Hvad? Nå, men nu er vi kommet hjem til Laura. Vi skal lige hygge spise lidt. Yay. Vi er glade. Det er bare det, vi skal. Hvad? Det er bare det, vi skal. Ja. Hvad skulle vi ellers? Hej, så blev det lige pludselig til en ny dag. I dag ved jeg ikke sådan helt, hvad planen er endnu. Vi skulle ud og have frokost om i OK Møns. Så ser vi an der, jeg vil gerne have optaget en video mere.
Eller i hvert fald starte på den. Det er en video, hvor jeg skal smage ting, jeg aldrig har smagt før, som jeg mener, jeg kan lide, men som jeg nok burde kunne lide. Arh, jeg ved det ikke. Og så ved jeg ikke, hvad planen mere er, men skal vi ikke bare se det andet? Jeg vil lige sige godmorgen til Sarsu, inden vi går. Hej. Voldsomt. Hej, vi er gode venner, ikke? Vi er mega gode venner. Ja, vi er så. Hej. Åh, for satan. Farvel, Sarsu. Min bedste ven. Ja, se, jeg gjorde ikke noget der. Jeg gjorde det godt bare for kameraet. Nu gør den det bare for kameraet. Ud til letbane. Kom en el. What the crap? Han tager Mørns og sådan noget ved. Hej. Jamen, vi bigger Mørns op for lige at hente mig her. Nice, Mørns. Så har vi JK med. Stadig sin Amber med JK. Du skal ikke bruge det der for at komme ind på GFA. Det kan jeg godt. God transition. Så har vi Mørns med. Hold kæft, mand. Så står han der, får sin fede burger. JK, apropos fede, bestiller burger og nachos. Ja tak. Så snakker vi ikke mere om det. Nachos selvfølgelig. Ja tak. Hvad så alle sammen? I dag, der skal vi simpelthen gå på Rosengårds. Ja, som I nok kan se, det er Rosengårds Center, ikke? Vi har jo det her. Vi kommer ikke med det. Jo, det gør. Så kommer vi med. Hvad skal der huske, det er, at vi overvejer, om vi skal gå til en ny sport, eller om jeg skal købe en basketball. Hvad siger du? Hvorfor kan det ikke være sådan en håndbold eller noget? Hvad er sådan her? Hvad er det, de her de koster? 300 kroner! Shit, man. Fuck, det var. Det var dem, der de havde sådan 50 af i ens idræt. Ja. Det var fucking crazy. Men de har heller ikke betalt 300. I dag, NBA. I'm coming. For de frie. Let's go. Got a big announcement to make. Du er bedste basket. Nu er vi fandme klar. Welcome to the NBA Mat School. Today we have 1v1 mod Mørns. Så skal jeg vise jer, hvordan man selvfølgelig tager en mand i basket. Jeg kan jo godt lide sådan at dribble, ikke? Og i basket, der har man jo kun 2 skridt. Så lad mig den der. Fordi så bruger du ikke skridtene. Og så! Det var sådan sjov op i mit hoved, da vi skulle lave det. Fucking trash kid. Get close to me. Okay. Men nu viser jeg for en sidste gang, at jeg er den bedste. Hvad sagde jeg? Du skal ikke filme mig. Det var NBA Mat School. Ses i næste uge. Klar igen. Kan du have en hvad? Du filmer ikke endnu. Mathias! Nu kommer hjem til Laura, så dagen vil være slut. Nu er det lige her. Du er ved at kvæle mig jo. Sasu, han er lige ude at løbe. Yes! Kysse bedre, Laura. Hvad? Ej! Nu lader vi Sasu være i fred og siger farvel til dem. Tak for at være med på kanalen, Sasu. Det er i dag fredag, og det skulle være officielt den første dag, hvor Prime er kommet til Danmark. Jeg smagte det selv tilbage i november, så det er ikke fordi, at jeg sådan skal have det. Selvfølgelig, hvis det er dernede, så vil jeg gerne have det nu klokken 11. Men jeg er alligevel bare lidt nysgerrig på at se, hvor stor er hypen egentlig for det. Ja, okay, det var lettere, end jeg lige troede. Så er de sgu lige pludselig i Danmark. Crazy. Det smager lidt ligesom det gjorde for 7 måneder siden. Igen, det er jo 25 kroner per flaske. Kommer jeg til at købe det hver dag? Nej, det gør jeg kraftedeme ikke. Nå, nu er vi lige pludselig på farten. Jeg har købt et nye tripod. Yes! Jeg satte så på, at det lige kunne hjælpe lidt på vlogging-gamet. Det er også lidt et risk, fordi jeg ved ikke engang, hvordan I kommer til at tage imod den her video her. Jeg ved ikke engang, hvordan den kommer til at blive redigeret. Jeg ved, det er faktisk begrænset med min viden, når jeg lige tænker over det. Men en ting, jeg ikke er begrænset mig for, det er jo sunset. Jeg tænkte, det er fredag. Lad mig forkæle mig selv. Hvis du sidder og ser den her video lige nu, forkæle dig selv. Gør et eller andet lige nu, mens du ser den her video faktisk lige nu. Jeg skulle forhåbentlig travlt med at snakke så meget om arbejde og økonomi og jeg ved ikke hvad. Sit back, relax, nyd livet. Den er god den her. Wow. Oh, hello. Det er blevet søndag, og jeg har ikke optaget noget siden torsdag, tror jeg, sidst vi sad i bilen faktisk. Så fredag var jeg ude og drikke til noget garagefest med mine venner. Der skulle jeg også have optaget. Jeg havde mit kamera med. Jeg glemte det bare. Goddammit. Lørdag spillede jeg paddle og hyggede lidt med drengene om aftenen. Drak lidt vin, stille og roligt lidt snacks. Ikke noget mere voldsomt over det. Og søndag har jeg spillet fodboldkamp i dag. Vi vandt 4-1. Vi ender nummer 1 i puljen. Vi rykker op. Det er det vigtigste. Så sæsonen afsluttet. En god måde at slutte af på. Det er den første af de her type videoer, hvor jeg bare filmer hen over ugen. Og jeg vil gerne lave flere af dem. Så vi lærer lidt uge efter uge.
Vi tager det med os, og så bliver vi bedre for hver uge med at tage kameraet med rundt omkring. Forhåbentlig så bliver det bedre med tiden i forhold til at få filmet lidt rundt omkring. Nå, nok om det. Nå, det er blevet mandag, hvilket vil sige, at vloggen den skal til at slutte af nu. Men som sidste ting, fordi at Prime er kommet til Danmark, så er vi live igen! Woo! Ja. Vi kan ikke komme udenom, nu når Prime er kommet til Danmark. Laura skal selvfølgelig smage på det. Woohoo! Laura, hun har jo faktisk ingen fordomme om det overhovedet eller noget som helst. Og jeg har ikke... Har jeg sagt noget til dig, hvordan de smager? Nej, det var faktisk... Så du ved faktisk ikke, om jeg kan... Hvad? Nej, så det er bare saftevand. Laura, hun ved ikke, hvad jeg synes om den. Vi kan sige så meget. Hver flaske ting der koster 25 kroner. Gør den? Ja. Hvad har du... Hvad er smagen? Sig det højt. Om det dufter godt. Okay. Hvorfor skruer du så låget på igen? Det var lidt mærkeligt. Oh. Nå, okay. 1 til 10. Jeg synes, det smager igen. Nå, okay. 5. Okay. Den kan du hælde. Altså, det er meget sødt, ikke? Der er meget smag i. Ja? Okay. Jeg har smagt dem alle, jo. 4. 4? Så den var dårligere? Hvad er der? Jeg synes faktisk, det smager godt. Det smager ligesom sådan nogle røde vinkumier. Okay, og 1-10? 6-10. Okay, så altså, det er den bedste. Den her det er simpelthen den bedste, indtil videre. Ja. Den dufter ligesom rengøringsstøv. Okay. Du kan ikke bare give mig sådan et ansigt, du må sige noget. 1 ud af 10! Jeg kan godt lide den. Jeg er chok. Jeg kan også smage den her igen. Okay. Sådan er... Det er faktisk den her, der smager bedst. Den blå? Ja. Hvad giver du så den? 5,5. 5,5? Du gav den der 6. Det er jo ikke højst. Jeg kan ikke smage den der. Okay. Hvad? De smager altså sjovt alle sammen. Ja. Det smager igen. Hvilken en var bedst? Den er faktisk bedre, end jeg husker den her. Men jeg vil også sige generelt til alle sammen. Jamen jeg kunne nok godt drikke, men så alligevel på prisen, der er det bare heller ikke gode. 25 kroner. Altså, jeg købte en... 25 kroner. Aloe vera. Ja. Så har fruen også lige smagt Prime, og hun er... Ikke så vild med dem. Okay, hun er ikke så vild med dem. Så det dropper vi. De kræfter mig også dyre. Så skal vi holde os væk fra. Det var alt for vloggen for den her gang. Vi må smide et like, smide en kommentar, hvad I synes. Alt det der. Er det med, du skal sige? Følg på Instagram. Følg på Instagram, alt det der. Hvorfor er den her begyndt at være så løs? Ses i næste video. Hej.